af folkens. Jeg går lidt amok med at lave psykiatri videoer for tiden, især psykofarmaka bivirkninger. Fordi jeg synes, det skal frem i lyset til jer danskere derude og folket og til verden. Så bivirkninger på Fontex laver jeg her, som er et middel mod depression, SSRI præparat. Meget almindelige bivirkninger over 10% er træthed, diarré, kvalme, hovedpine. Almindelige 1-10%, kulderystelser, nedsat appetit, vægttab, fordøjelsesbesvær, mundtørhed, opkastning, smagsforstyrrelser, hjertebanken, ledsmerter, angst, gaben, koncentrationsbesvær, nervøsitet, rysten, sløvhed, svimmelhed, søvnforstyrrelse, søvnighed, unormale drømme, hudkløe, hudeslæt, nældefeber, rødme, øget svedtendens, hyppig vandladning, manglende eller forsinket sædafgang, menstruationsforstyrrelser, nedsat sexlyst, rejsningsproblemer, sløret syn. Ikke almindelig 0,1 til 1%, lavt blodtryk, åndenød, balanceforstyrrelser, besvær med at styre arme og ben, hyperaktivitet, let øget stemningsleje, muskelkramper, opstemthed, personlighedsforstyrrelser, ufrivillige ryggende bevægelser, hårtab, seksuelle forstyrrelser. Sjældne 0,01 til 0,1% bivirkninger er karbetændelse, for lavt natrium i blodet, hallucinationer, manier, motorisk uro og rastløshed, overfølsomhed over for sollys, småblødninger i hud og slimhinder, allergisk hævelse i ansigtet samt mundhulen og strubehovedet, anafylaksisk chok, en akut alvorlig allergisk tilstand med udslæt og feber samt smerter og hævelse i ledene, vandladningsbesvær. Meget sjældne under 0,01%, øget tendens til blødning på grund af fald i antallet af blodplader. En række bivirkninger er set med ukendt hyppighed, blandt andet selvmordsadfærd, forvirring, talebesvær, øresusen som tinnitus, alvorlig hudreaktion, blødning i mave-tarmkanalen, leverbetændelse, langvarig smertefuld reaktion, muskelsmerter. Serotoninsyndrom, blandt andet feber, stivhed, rysten, muskelkramper og ændret mental tilstand. Og Mclean neuroleptika syndrom, blandt andet muskelstivhed, ufrivillige bevægelser i arme og ben, rystelser, forvirring, tale- og synkebesvær, høj feber, ustabilt blodtryk er forekommet ved anvendelse af SSRI-midler. Begge tilstande kan være alvorlige og kræve hurtig lægehjælp. Risikoen forøges ved samtidig brug af en række andre midler, herunder andre midler mod depression, visse midler mod migræne og midler mod psykose. Visse bivirkninger, f.eks. træthed og søvnforstyrrelser, kan være vanskelige at skille fra symptomerne på depressionen. Nedsat natriumindhold i blodet ses særligt hos ældre. Og det er fra minmedicin.dk. Jeg kan også lige tage de særlige advarsler. Mulig øget risiko for selvmordstanker eller selvmordsadfærd i starten af behandlingen, særligt hos unge under 25 år. I de første uger af behandling og ved ændringer af dosis skal man være opmærksom på tegn på eventuelle selvmordstanker eller selvmordsadfærd hos alle, særligt ved symptomer på angst eller hvis der tidligere har været tilfælde af selvmordsadfærd. Hos børn og unge under 18 år ses en øget risiko for både selvmordsadfærd og aggressivitet. Behandlingen af børn og unge under 18 år skal varetages af en speciel læge i børne- og ungdomspsykiatri. Ved langtidsbehandling af børn bør fysisk og psykisk udvikling kontrolleres jævnligt. Midlet skal anvendes med forsigtighed ved dårligt fungerende lever, ved epilepsi, grøn stær, nedsat krampetærskel, mani og diabetes. Desuden forsigtighed ved hjerte-karsygdomme og i de første måneder efter en blodprop i hjertet. Antidepressive midler af SSRI-typen kan muligvis mindske knoglemassen og dermed øge risikoen for knoglebrud. Mindskning af knoglemassen er dog også set ved ubehandlet depression. Ved tegn på allergisk reaktion, mani, kramper eller forværring af epilepsi, skal behandlingen stoppes. Antidepressive midler af SSRI-typen kan muligvis mindske knoglemassen og dermed øge risikoen for knoglebrud. Mindskning af knoglebrud er dog også set ved ubehandlet depression. Ved ophør af behandling skal dosis nedsættes gradvist over 7-14 dage, i det der pludselig ophør i sjældne tilfælde
I sjældne tilfælde kan optræde rysteture, hjertebanken, almen utilpashed og feber. Kan forstærke alkohols påvirkning af bevidsthed og motorik, hvilket f.eks. kan have betydning ved motorkørsel og betjening af maskiner. Og så kan man læse ind på minmedicin.dk omkring brug af anden medicin, hvad man selv kan gøre der. Ja. Eller det kan jeg faktisk lige nævne her. Hvis du bruger noget andet medicin ud over Fontex, så er det vigtigt, at du informerer lægen omkring de lægemidler, du tager. Fontex kan øge virkningen af insulin, middel mod diabetes, lithium, middel mod manier, blodfortyndende midler, antidepressive midler, andre midler mod depression, midler mod psykoser samt epilepsimidler, phenytonin og carbamazepin. Fontex må ikke tages ved samtidig behandling med mavehæmmere, midler mod depression, Parkinsons sygdom eller infektioner, eller hvis man inden for de sidste 14 dage har været i behandling med isocarbaxid, en mavehæmmer. Behandling med mavehæmmer må først begynde 5 uger efter en behandling med Fontex. Samtidig brug af visse andre midler mod depression, f.eks. SSRI-produkter, SNRI-midler, visse smertestillende midler, tramadol, fentanyl og visse midler mod migræne, triptaner, giver risiko for serotonin-syndrom. Naturlægemidler, der indeholder perikon, kan ændre virkningen af Fontex. Det var så video omkring Fontex, antidepressiv middel.